faktisk ret spooky, det her. Det er lidt uhyggeligt. Normalt kan han få til at sige knæk, det kan han ikke mere. Okay, det gør faktisk ikke ondt. Det kan ikke ondt. Nej, det gør det faktisk ikke. In Denmark, there is a cultural tradition for students in the age of 13-14 to partake in a confirmation ceremony run by the state church. But most do it just because it's tradition, in order to hold a large party where they receive many gifts. The confirmation students you will see in this video are born again. They have already accepted Jesus as their personal savior and are baptized with the Holy Spirit. That is why they can heal the sick, like the Bible says. Det her med at gå ud og bede for folk, det gør I bare hver dag, ikke? Nej. Jeg har gjort det en gang. Jeg har faktisk gjort det en gang inde i hovedet med min veninde. Og hun fik faktisk begge det. Er det nyt for dig også? Altså jeg er nødt til at bede folk før, men ikke sådan noget på gaden. Ikke sådan. Har jeg oplevet at gå ud begge to sammen? Jeg har gjort det meget lille. Ja. Og flere gange indtil sådan set. Hvordan vi gør det. Det eneste af det er, at gør bare, hvad jeg siger. Okay. Så I følger bare med ud, og så sørger jeg for at gå foran. Jeg sørger for at finde nogle mennesker. Jeg sørger for at vise jer, hvordan vi gør det. Okay. Og så gør I, hvad jeg siger, når det er sådan. Og hvad du beder, det er faktisk lige mig. Det har jeg jo hørt en gang. Så det er ikke sådan noget med, at skal vi nu bede det, eller skal vi bede det, eller skal vi bede det? Ved hvad, det er faktisk lige meget det her. Meget simpelt. Du kan bare lige følge med her, denne fortæller. Jesus, det der er interessant, det er, at vi kan faktisk læse, hvis vi går ind og kigger her, så kan vi læse om Jesus liv. Der står, at Jesus gik omkring hele Galilea, underviste i deres synagoger, prædikede evangeliet om riget og helbredte al sygdom og lidelse blandt folk. Det var det, han gjorde. Mm-hmm. Hvordan forkyndte han evangeliet? Det kan vi læse i de næste 3 kapitler, 5, 6 og 7, som her bjergprædiken. Hvordan helbredte han de folk og gjorde mirakler? Det kan man læse i 8 og 9. Og den slutter igen af med at sige, Jesus gik omkring i alle byerne og landsbyerne, underviste deres synagoge, prædikede evangeliet om riget og helbredte al sygdom og lidelse blandt folket. Så hvad gjorde Jesus? Han gik omkring og gjorde 2 ting. Ja, helbredte og forkyndte evangeliet. Det var det, han gjorde. Men prøv at se, så siger han, høsten er stor, men arbejderne er få. Hvad mener han med det? Jo, der er mange, der skal høre om Jesus, og der er mange, der skal helbredes. Så det er ikke nok, at han bare gjorde det. Så han kaldte 12 andre til sig. Og prøv at lægge mærke til, hvad han siger til de 12. Gå ud og præg himmeriget er kommet nær, det vil sige forkynd evangeliet. Og helbred syg. Opvæk, eller helbred syg, opvæk døg, og alt skal rene, I har fået det for indtil kilde for indtil. Ej, jeg håber ikke, vi skal opvække en død. Hvis vi møder en død, men det gør vi jo højst sandsynligt ikke sådan eftermiddag her. Men det er samme her, igen kan man læse det. Kapitel 12, Lukas kapitel 10, der tager han de 72, han sender dem ud, han siger, helbred de syge i byen, og sig til dem, Guds rige kom nær. Så nu går vi ud i byen, for at helbrede de syge i byen, og for at sige, Guds rige kom nær, altså forkynde evangeliet. Hvordan helbreder vi de syge i byen? Jo, vi finder ud af, hvem der er syge, og det kan man ikke altid se på folk. Så vi stopper dem og spørger, undskyld, må jeg forstyrre, er der nogen, der er syge? Det er meget simpelt. Okay. Er vi klar til det? Ja. Okay. Så tager vi os til. Her har vi Johanna. Johanna, hvor gammel er du? Jeg er 13. Du er 13 år. Ja. Og det her med at gå ud og gøre de her ting, det er lidt nyt for dig, er det ikke? Jo. Er du spændt? Ja. Og hvad hedder du? Jeg hedder Linda. Linda, hvor gammel er du? 13. 13 år, og det her det er også lidt nyt for dig? Ja. Og I skal snart konfirmeres? Ja. Ja. Og det her, det er faktisk det her, alle konfirmander burde gøre. Lige før der læste vi nogle skriftsteder i Bibelen. Og hvad var det, Jesus han gik omkring og gjorde? 2 ting. Helbredte alle de syge, altså og forkyndte evangeliet. Ja, han forkyndte evangeliet, helbredte syge. Ja. Men der var mange, der skulle helbredes, og der var mange, der skulle høre om Jesus. Så hvad gjorde han så? Han udpegede 12 disciple. Ja. Og senere flere. Ja, senere flere. Og i dag, der er vi faktisk hans disciple. Og det, han har befalet også at gøre, det er faktisk det samme. Og det er det, vi skal ud og gøre nu. Og man kan sige, at de skriftsteder, som vi lige læste før, det er jo faktisk ikke nye skriftsteder. I har nok hørt dem før, har I ikke?
Jo, De, de fleste kristne har jo faktisk hørt om de her ting. Det, som er anderledes nu, som de fleste kristne desværre ikke gør, det er, at vi handler på det. Vi går altså ud, og så gør vi det rent praktisk. Og når vi gør det rent praktisk, det er der, tingene kommer til at ske. Er I lidt nervøse? Ja. Spændte? Ja. Okay. Men hvad det handler om, det er, at I følger bare med, og så skal jeg nok læge an og vise, hvordan I gør det. Og når I beder for folk, så siger jeg bare, læg hånden på der, bed en kort bøn. Og så efter I har gjort det et par gange, så bliver man bæret til det. Fordi sandheden er, at man kan sige, at nu er 13 år siden, I blev født. I kunne ikke gå og cykle til at starte med, vel? Nej. Hvordan lærte I at gå og cykle? Træning. Og bruger på samme måde med det her. Alle øvelser gør mester. Og måden man bliver god til det her, det er ved at gøre. Alting har en begyndelse. Så vær klar til at begynde i dag. Ja, og nu er vi hernede på gågaden, hvor at menneskerne de er. Og det er faktisk det her, som er det altafgørende. Det er at komme ud til mennesker. Vi kan godt tro noget er rigtigt, og vi kan godt tænke, at sådan skal det være. Men hvis vi ikke gør det, så sker der ikke noget. Må jeg spørge, hvor mange år har I gået på bibelskole? Ikke nogen, jeg tror. Jeg har faktisk stået på en camping. Jeg har været med på en profetisk skole i 3 dage, men ellers har jeg ikke gjort andet. Det handler om, det handler ikke om alder. Det handler ikke om, at man ved det hele. Det handler ikke om, at man kan græske hebraisk. Det handler om en simpel tro. Og man kan sige, der står i Bibelen, disse tegn følger dem, der tror. Hvis du tror på det, så handler du på det, og hvis du handler på det, så sker det. Så vi skal ud og handle på det. Er vi klar? Ja. Okay, så I følger bare med. Okay. Simon her. Simon, har... Jeg er lige stoppet. Simon, du har ondt. Ja. Okay, hvor er du ondt henne? I ryggen, og specielt omkring skuldrene. Og du har ondt lige nu? Ja. Hvor lang tid har du haft det? Ikke et år eller sådan. Prøv at se her, piger. Jeg er ude med dem her for at vise dem, at vi kan bede for syge. Vi er kristne, vi oplever det. Så nu lægger jeg hånden på dig, og du har ondt lige nu. Prøv at se her. Så beder jeg kort. Far, jeg beder for lægedom. Tak fordi du helbreder Simon. Tak fordi du fjerner al smerte i skulderen og i ryggen i Jesu navn. Kom og efter. Men nu? Det hjalp da lidt, men... Det er lidt endnu. Ja. Nogle gange beder man flere gange. Far, jeg beder om lægedom. Tak for det, du stod i Jesu navn. Prøv igen. Hvad går det her ud på? Har du ondt nu? Nej, ikke rigtigt. Prøv at mærke efter ryggen. Skulderen. Jamen, det gør ikke ondt. Så. Er der lidt endnu? Nej, det synes jeg ikke. Det er bare underligt. Det er bare underligt. Du har haft ondt et år. Ja, sådan cirka. Ja, og du har ondt lige før. Ja. Og nu har jeg bedt for, nu har du ikke ondt. Okay, det gik lige stærkt. Vi nåede lige at starte her. Ja. Hvad tænker I? Fantastisk. Det var mega nice. Er ikke vildt? Jo. Han har haft ondt et år, og han ved ikke, hvad han skal sige. Han er chokeret. Nogle gange skal vi bede 2, 3, 4 gange. Nogle gange skal vi bede igen. Så det, at det ikke går helt væk første gang, det betyder, at du ikke arbejder. Vi har den tro på, at hver gang vi beder, så sker der noget. Og nogle gange, der skal vi bare bede flere gange. Okay, så er din tur næste gang. Linda, er du klar? Ja. Så nu går vi ud, og så finder nogle personer, og jeg finder, at du stopper dem og gør alt forarbejde. Og så siger jeg, okay Linda, nu er det din tur. Og så lægger du bare hånden på det. Det er ikke et spørgsmål om at bede en lang bøn. Jeg står faktisk ikke og tænker på hver dag. Jeg står og kigger på jer. Læg mærke til det. Ja. Så det der. Skal vi se, hvordan står det? You guys need to leave him alone. Der er nogen af jer, der har ondt. Smerter i kroppen. Du har ondt på hende. Jeg fandt en batteri for nogle år siden. Og så var jeg ved at brække rygsøjlen. Okay, og du har fundet siden, eller? Ja. Hele tiden? Jeg tror på, at der er mellem himmel og jord. Både over. Så jeg vil lige vise min. Det er, jeg har været fjernsyn flere gange. Ja. Og det her det er noget af det, vi gør. Det her det var for eksempel en fald, som brækker sin kravben. Så det går hen på at bede for dig. Og det går simpelthen helbredt. Og her for nylig var jeg været i aftenshowet og dokumentarprogrammer. Vi tager rundt, og vi laver sådan en video på YouTube, og vi har lige bedt for en, som havde problemer med skulder og ryg, han har haft et år, som blev helbredt, som vi optog. Ja. Må vi optage dig og bede for at tage 2 sekunder? Det må I da godt. Ja.
Og hvad hedder du? Jeg hedder Holger. Holger, prøv lige at fortælle til kameraet, hvad der var sket med dig. Jeg var faldet ned fra et træ for nogle år siden og var ved at brække rygsøjlen og har haft ondt lige siden. Okay. Og det er i ryggen, du har ondt? Okay. Linda? Ja. Hvor gør du ondt hen i ryggen? Det er herom. Okay. Så du lægger hånden på kort, og så beder du bare kort i sådan noget helbred. Prøv at mærke efter. Altså, jeg kan ikke få det til at sige knæk. Jeg plejer at sige det er lidt uhyggeligt. Normalt kan han få til at sige knæk, det kan han ikke mere. Hvad med smerterne? Det er der ikke. Min rygsøjle, den plejer at sidde zigzag. Det er sådan lidt. Prøv lige at sige det igen. Altså, min rygsøjle, den plejer at sidde zigzagget, som den er knækket sådan et sted. Det gør den ikke længere. Nej. Hvordan er det? Det er... det er lidt underligt. Det er lidt overvældende, eller hvad? Ja. Ej, det er uhyggeligt. Ej, det er så hyggeligt, det der. Det var hende, der var for. Jeg er bare med for at ligesom gøre det her. Ved I hvad? Det er faktisk første gang, hun er bede for folk. Ja. Men det er fordi, hun tror på Jesus. Hun har oplevet Jesus personligt. Og når man oplever Jesus personligt og har en personlig tro, så kan man faktisk gøre de her ting. Så det eneste, jeg gør nu, det er, at jeg bare lige skaber kontakten. Ja. Er det ikke vildt? Meget. Ved det står... Jeg har slet ikke ondt længere. Ja. Og du kunne bare mærke, at den blev rettet op? Ja, faktisk. Ja. Ej, det er så hyggeligt. Prøv at se her. Jeg har en kort et eller andet sted her. Prøv at se. Ja. Vi laver en video. Vi kommer også ind og lidt her. Ja. Hvis I prøver at gå ind og kigge på den, hvis det er sådan. Ja, jeg kan også sende den til dig direkte, hvis jeg kan få dig på Facebook, så kan jeg sende en link til dig. Ja. Vil du det, eller hvad? Det vil jeg meget gerne. Prøv at Christian, lige låne telefonen så. Prøv at sætte over på. Altså, det var fantastisk. Jeg har aldrig oplevet noget så konkret. Altså midt ude på gaden, og en helt fremmed, man bare aldrig kender, og så var det hænderne på, og der sker faktisk noget. Han kunne mærke i hans rygsøjle, at det rettede sig op. Ja. Han gav dig en klem bagefter. Ja. Han var begejstret. Er det ikke vildt? Det er fantastisk. Helt vildt. Og prøv at høre, det eneste forskel, vi har gjort, Linda, i dag, det er, at vi har handlet på det. Ja. Vi har ikke bare læst om det, som mange andre har læst om, men vi har gået ud og gjort det. Er det ikke fedt? Det er helt vildt. Vil du gerne have, at vi slutter nu, eller er det i orden, vi fortsætter? Nej. Det er på timer mere. Så. Det er på timer mere. Så vi fortsætter? Ja. Okay, lad os gå ud. Jeg er en af mødrene, som er med ude at filme. Hvad tænker du? Jamen, det er jo dejligt. Fantastisk. Så står han bare og siger, min rygsøjle er ikke bøjet mere, den er ikke... Det er fuldstændig vildt. Du har lidt svært ved at holde kameraet helt stille. Ja, det er fantastisk. Jesus, han kan simpelthen bare alt. Så vi fortsætter. Vi fortsætter. And we become friends with him on Facebook, where later he writes, I think it's totally amazing. I hope we soon meet again. 1 week later, he's still thinking a lot about God, and he's still surprised that his spine was healed. Vi står her med Karina, og Karina, du har ondt i din fod. Og Johanna, nu er det din tur. Hvad er det for en fod? Det er den der fod. Så Johanna, nu lægger du bare hånden kort på foden, og så beder jeg bare en kort bøn. Prøv at mærke efter. Det kan godt være nej. Det er faktisk ret sygt. Okay, det kan ikke ondt mere? Nej, det kan faktisk ikke. Det er faktisk ret spooky, det her. Så er det klamt. Det havde du ikke regnet med? Nej, det har jeg ikke regnet med. Jeg plejer at sige til folk, når de oplever sådan en helbredelse, hvis der er en bog, jeg gerne vil anbefale, hvor der står en masse om det her. I måske har hørt om bogen, den her Bibelen. Det er jo ikke ligefrem det, man tænker, vel? Nej. En sådan, da I blev konfirmeret, nu skal de konfirmeres. Da du blev konfirmeret, tænkte du på det overnaturlige dengang? For mig var det bare traditioner, og man hørte noget om helligdage, og man skulle sidde i kirken. Prøv, det her, det var det, Jesus han gik omkring. Han forkyndte, og han helbredte syge, og det er faktisk det, han har sagt til os, at vi kan gøre i dag. Er ikke vildt? Jo, ja, kan man sige. Hvad tænker du, Johanna? Det var ret vildt. Jeg har slet ikke på før. Hvad gør det i dig sådan? Det giver mig lyst til at gøre det igen. Man har lyst til at gøre det igen? Ja. Og mærker du noget? Nej. Det gør jeg heller ikke. Nej.
Det er fordi, jeg selvfølgelig lød forkert, da jeg men var det ikke det, jeg sagde? Bror, det er jo ikke et spørgsmål om, hvad vi beder. Der står faktisk, at vi skal lægge hænder på de syge. Der står faktisk ikke engang, at vi skal bede noget særligt. Og det, du gjorde, der var anderledes nu, end det, du plejer at gøre, det var, at nu handlede du på det. Nu gik du rent, bogstaveligt ud, og så lagde du hånden på en, der var syg, og så bad du en bøn. Og det er jo ikke noget, du prøvede at presse igennem dine ærme. Det var ikke noget, du prøvede at... Fordi at jeg sagde, slap af, vi gør det bare, så gjorde Gud det. Og jeg kan også sige på her, jeg kan sige, at de her videoer, vi laver, de folk, som er med ude, de oplever ikke kun helbredelse den dag, jeg er med det. Men der starter de, og så kan de fortsætte, fordi det er ikke noget med mig at gøre. Og det er heller ikke sådan, at jeg står, nu skal Linda bede, eller nu skal Johanna bede, så må jeg hellere bede ind i mig selv, fordi at de har nok en lille tro. Ja, jeg slapper helt af, jeg står bare og kigger og venter på reaktionen, og så ser jeg, hvordan folk vil reagere, fordi det er forskelligt fra gang til gang. Og hun blev helbredt første gang, overrasket. Ja, jeg synes, det er stærkt. Men I vil gerne have mere? Ja, selvfølgelig. Det er sjovt. Vi fortsætter. Vil du ondt i halsen? Ja. Så når du synker og sådan noget? Ja. Linda, du gør bare lige igen. Bare lige væk kort. Prøv at synge efter. Altså, det gør stadigvæk godt. Prøv at bede igen. Kom op og læg hånden på halsen. Skal I synge igen? Ja. Ja, det er gået væk. Hvad siger du? Ja, det er gået væk. Er det gået væk? Ja. All of a sudden, crazy things start to happen. We see, for example, a lady remove her leg brace, and several other come and got healed. Okay. Vi har lige set hende der smige sin helt spontan rejse sig op, går og råber helt op og kører. Folk de står og kigger på, og så smiger hun hendes støtte. Hvad tænker I? Det er mega nice. Det er virkelig bogstaveligt, det her, kan man i hvert fald sige. Jeg synes, det er helt vildt. Og så hende der lige på gigt, eller gigt. Ja, du bag lige for en med gigt, som ikke blev filmet. Må jeg spørge om noget? Er det her noget konfirmationsforberedelse, der er spændende? Ja, det er det. Og nu beder Johanna for en, at jeg går på afstand, fordi for at vise, at det har ikke noget med mig at gøre. Og nu er det væk, kan jeg høre. Nu kommer jeg lige. Hvad er der sket? Lige nu gør det ikke ondt. Og det gjorde lige før? Ja. Og du bag for mig, Johanna? Ja. Er det ikke spændende, hva'? Jo, det er meget sjovt. Mærkeligt, det var det, du sagde, var det ikke? Jo. Det er lidt svært at sætte ord på. Ja. Men jeg plejer at sige til folk, hvis du vil læse en god bog om det her, så er der en bog, jeg kan anbefale dig, som her Bibelen. Det er faktisk det, der står i Bibelen. De fleste har bare aldrig åbnet den. Okay, må lige spørge, Johanna. Det er ikke noget med mig at gøre, vel? Nej. Bror, den her gang, der var jeg væk. Du var langt væk. Og du bag bare foran. Ja. Og det skete på samme måde. Ja, og jeg troede slet ikke, det ville ske, men det gjorde det. Men alligevel troede du, hvorfor? Fordi du lagde hånden på. Ja. Og det er jo det der med, at bare lægge hånden på, bare det vi gør det, så vil vi faktisk blive overrasket. Ja. Det er rigtig godt til. Det er fedt. Ja. Skal du også konfirmeres, eller hvad? Ja. Okay, hvor gammel er du? Jeg er 13. 13. Jeg har ikke mødt dig før. Jo, det har jeg måske. Jo, Men du kom lige nu her. Ja. Og du vil også gerne lige opleve det. Ja. Og så vi filmede det ikke, men hvad skete der lige nu? Jeg bedte for en ung pige, som lavede mavesværter, og det gik væk lige med det samme. Hvordan var det? Det var helt vildt. Altså, det vidste jeg ikke, at jeg kunne gøre. Ja, det er faktisk Jesus, som gør det, gør. Men Jesus, I også. Men bror, det er I også jo. Ja. Guds kraft, Guds rige er kommet nær. Guds rige er iblandt os. Hos alle, der tror. Og det handler ikke noget om, at man har læst hele Bibelen 10 gange. Og det handler ikke om, at man beder en masse. Og det der, selvom det er selvfølgelig vigtigt for os liv. Det handler bare om den her simple tro. Ja. Er det fedt? Ja. Er du klar? Og hvad her du? Karoline. Og Stephanie, hun vil så gerne. Hun er helt ny. Hun var ikke med i starten. Okay, hvor kan du ondt? Her. Og det går ondt, når det går? Ja. Okay. Prøv at lægge hånden på, så bliver jeg bare kort. Ja. Jeg bare vurderer dig bare, at man spærrer min forsvinder i muskelsen. Amen. Prøv at gå nu. Kom med. Ej, det er sådan lidt. Okay, det gør faktisk ikke ondt. Det kan ikke ondt. Nej, det gør det faktisk ikke. Skal vi prøve lidt? Ej, fuck. Nu prøver hun at løbe. Og hun siger nogle ting, som ikke er for.
Hvad siger du? Jeg siger, I virker sgu. Ej, det er lidt underligt. Det her det er det, der står i Bibelen. Det havde jeg regnet med. Ja. Nej, det havde jeg sgu godt ikke det her. Stephanie, du kom ind lidt senere. Nu bag jeg lige for en med skinnebindsbetændelse. Og hun var faktisk rigtig åben, og vi fik en god snak. Ja. Hvad tænker du? Det var rigtig sjovt, at jeg vidste bare, at det virkede. Fordi det har jeg prøvet en gang. Helt sikker på, at det er sandt. Det er sandt, det står i Bibelen. Ja. Jamen så lad os fortsætte. Back to the church. Vi er så tilbage i kirken sammen med Johanna, Linda og Stephanie. Du dukkede lige pludselig op, så vi startede med 2, men endte med 3. Hvad synes I om det? Det var fedt. Mega fedt. Ja, det var fantastisk. Helt vildt. Ja, og store oplevelser. Ja. Og så om at gøre det, det var sådan, bare lægge hænderne på dem, det var det mega fedt. Og sådan. Ja, og så virkede det. Det var det fedeste. Det virkede, da vi gjorde det. Og vi kunne bare se deres reaktion, de blev bare så glade og overraskede, og det var bare helt vildt at se. Ja, det var mega nice. Hvad kunne I godt tænke jer på det igen? Ja, det vil jeg godt gøre igen. Selvfølgelig. Og det er det handler om. Og man kan sige, I kom i gang nu. Og jeg har fortalt til Johanna og Linda, det jeg fortæller til dig nu også, det er, jeg filmede en video i Sverige for nylig, hvor der var en ung fyr på 14 år, der var med ude på gaden. Nogle dage efter, der bag han for en i klassen, der blev helbredt. Så jeg råder jer til at fortsætte, fortæl om Jesus. Vær formodig, I har ikke noget at være bange for, og så bare lægge hænder på de syge. Er vi med på den? Ja. Fedt. Så har vi 2 møder herovre. Og det er møderne til 2 af dem. Hvordan synes I, det var at se jeres piger rende rundt og bede for syge og være med ude? Jamen, jeg er simpelthen så stolt af dem. Det mod, men også bare det, at de glemte sig selv, da de så, at folk blev helbredt. Og det gav jo også, jamen, hvis ikke det gav dem en masse tro, så gav det alle, os andre en masse tro også. Ja. Endnu mere, end vi har i forvejen. Men det er jo fedt. Ja. Det var så fedt. Rygsøjle blev rettet ud, og halsbetændelse, eller hvad det var det? Ja. Bare lige. Og en, der havde nogle knogler med en ankel, der bare har smerter hele tiden, forsvandt bare. Det var sjovt, hende med knoglerne, hende stod og snakkede med lidt bagefter, og de var vildt åbne for Gud. Og så en overgang, så siger jeg, Gud, har du ikke et eller andet ord til dem? Fordi jeg vidste ikke, hvordan jeg skulle komme via. Så kom der et ord, mørke. Bange for mørke, og jeg tænker bare, Gud, er det bare det? Så jeg spørger hende, undskyld, har du problemer med mørkerej? Og så kigger hun bare på mig helt chok og siger, ja faktisk, så går jeg til psykolog på grund af det. Så det er jo ikke bare almindelig mørkerej, det var hele hendes liv, og jeg fik lov til at bede for hende om, at Jesus virkelig må komme og sætte hende fri. Det er vildt, hva'? Det er fantastisk. Jeg lige høre jer piger der. Jeg vidste, da jeg snakkede med jer 2 først, inden vi tog ud, der var I så rimelig nervøs for, kan I nu finde ud af det, og tør I det? Hvordan oplevede I, når vi var derude og gjorde det? Altså, det var mere tryg, synes jeg faktisk at være med, fordi så faktisk når point of no return-agtigt. Så kunne man nærmest ikke gå tilbage, og så skulle man bare gøre det, og så blev sådan lidt. Og prøv at til sidst der løb I jo rundt alene uden mig. Så. Og det vil sige, den her frimodighed, I har lært mig frimodighed på en time, eller 2 timer. Ja. Så som jeg sagde til at starte med, så den måde, man lærer på, det er ved at gøre det. Ja. Fantastisk. Tak til alle sammen. Lige måde. Hej hej.